Hej YouTube, og velkommen tilbage. Det her er altså del 2 af vores survival, vores første survival på vores egen server. Video nummer 2. Nej, det er video nummer 2. Vi har bare klippet en video der. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, om det er et kvarter eller 10 minutter, man kan have det. Fordi det er kun 10 minutter, så er vi forfærdet. Ja. Anyway, jeg ved ikke, at jeg ikke kan synge. Det ved du også godt. Nå, jeg går ned og miner noget. Jeg prøver at jeg kan finde en kort. Så jeg fik en skov på det. Held og lykke. Mesterfælderen. Jeg er ikke skov. Har du været i den der grotte, du? Fuck, det var lort! Og ikke vandløb. Det tror jeg, vi skal have som vores nytårsforsæt. Vores nytårsforsæt. Jeg er bare næsten et helt år til. Jeg mener, altså det her nytårsforsæt, vi lige har. Har du været derinde? Jeg har lige været der, men så var der 3 sommerlige. Der er ikke noget her. Det er lige godt. Der var ikke engang noget. Jo, der er noget kul her. Se, nu er vi kommet her. Se, det er en grotte. Melissa og ja. Kul, det kan man altid. Ikke alt. Næsten. Jeg kunne for eksempel ikke bruge lige nu, hvor jeg står med et træ. Men du ved, hvad jeg mener? Du kunne godt bruge noget gammel lige nu, når du står her ved træ. Det er sjovt at bruge til det. Hvad nu, hvis I kan forbi? Ja, vi gjorde vi til at sætte, og så får Benjamin en video. Og hvis vi spørger om det Benjamin, så er det at han skal lave på. Så måske en dag vil lave en video. Eller han er jo her. Jeg ved. Nu var her, der ved hvad vi siger. Ja. Nu er jeg så ateist, så hvilket du også er. Nej, bare det ikke så. Bare fordi jeg skal nærmest. Jeg er så bare ateist, så tror du ikke på Gud. Hvem siger jeg ikke? Ja, og hvem siger jeg ikke? Skal jeg confused? Men det skal du ikke. Du tror ikke noget. Det er ikke noget. Det synes jeg bare. Ombestemmer du dig? Det er det. Ja, okay. Jeg har fået 5 milliarder af min mormor, hvis jeg fik det. Hvorfor er din mormor milliardær eller sådan noget? Nej. Hvordan er din mormor? Min mormor har ikke så mange penge. Altså hun er ikke sådan fattig. Men hun har ikke noget lån til gengæld. Det er det godt. Ja, det er godt. Hvis jeg afbryder de skade. Nå. Det er nogle meget sjove bjerge der. Det ligner nogen, der har lavet en rode til det. Det er lidt. Hvis I hører hovedet det der, så det er også plug-in. Og plug-in der. Det kan være, at vi godt kan lide. Det er ikke for... Hvad? Jo, der er mange folk, der ikke vil have plug-in til. Det gør det heller ikke engang. Nå, men I vil nok opdage, at nogle gange kommer jeg til at sige sådan et udtryk som jeg F-får mig lige, og den slags mission. Hvordan er vi? Efter hvad? Ja, efter hvem? Bimo. Okay. Nej. Men det er nogle temmelig normale Minecraft. Man lærer en masse ord, og det er sådan blommer. Ja. Jeg er rig på ord. Sådan en dia. Ja. Ja. Det er et meget smart ord. Skål lige sådan en dia. Cannot send chat. Det er lidt crap. Hvorfor? Lol, jeg har fundet dig, så jeg følger op herinde. Lol, jeg har fundet et vandfald. Hvad laver du her? Har du lidt modus eller hvad? Nej, jeg bruger bare, optimering. Nej, ikke kun, tror jeg. Hvor gik jeg? Så prøv at trykke escape, og så prøv at trykke enable objects, og så prøv at trykke enable notice. Ja, det skal du ligesom dø. Prøv at Tobias. R. Ja, men du har stadig, du har det stadig. Jeg har ikke afspillet. Jeg har afspillet, men jeg er et godt spil. Det behøver alle heller ikke være. Nej. Det er nok ret dumt at være forbillede, og være forbillede for nogen. Eller, jo, ikke det? Ja, det er nok ikke så godt at blive ligesom live. Det er der ikke nogen, der skal ønske sig. Jo, men slås for den.
Jeg er helt, jeg skal nok ikke. Jeg ved ikke. Et hus bedste side. Bedste side. Det er jo ikke dig, den bedste. Nej. Og vi er hjemme hos hinanden lige nu. Og Tobias. Tue din... Jeg ved ikke, hvad jeg hedder. Altså, Tue er et, det er jo så mig, Tue. Og Tobias Gram, det er ham siden af mig. Tobias Gram. Ja, det er sådan. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg hedder Tue A1. Det er fordi... Jo, det kan jeg godt huske. Jeg ved godt, hvorfor du hedder Tue. Nej, det er fordi, at jeg ved ikke, om du spillede... hvad hedder det? Spillede det der Battlefield Heroes, ikke? Der lavede det så mange mænd, og så kaldte de 2A1 og 2A2. Og det lavede ikke 2A2. Hvorfor lige det? Fordi så, når du så havde gjort 2A1 og 2A2 og alt det der 2, ikke? Jeg tror, vi har trykket for en lille pik. Og der! Jamen, skulle det godt blive rundt. Men så kaldte du 2A1, 2A2 og alt det der, ikke? Og så når du så var nået op over 10, så kaldte du dem 2B. Nej, men det var ligesom, var det ikke? Jeg var blevet ved med det. Måske den her tid, så skal jeg spille en lort, ja. Nikolaj, han er også VIP. Og så er der en, der hedder Mark FR, han er også VIP. Så er der en, der hedder JGU. Han har doneret $1. Så kan de godt se i showen. Det er fordi, grunden til at han siger, at han ikke kan flyve, det er fordi, det kun er, hvis man køber det allerdyreste VIP, som hedder Dragon VIP, at man kan få, så man kan skaffe sig et fly. Med Diamond VIP kan man kun få, hvad hedder det, sådan, når man får fly, når Edmonton. Har du taget mit træ? Du har taget mit træ. Nej. Jeg begynder at lave en plov. Jeg glæder mig til at se den her video bagefter, hvis vi overfor det. Så fik vi måske et svar på nogle spørgsmål. Jeg skal bruge jord. Men det bør være... Har vi ikke noget jord, eller hvad? Ja, nu er det fattig jord. Har vi jord for den? Ja. Du blev bare sur, fordi han spurgte, hvad de her VIP koster. Hvad? Han spurgte det her, ligesom fordi han lige havde spurgt, hvad det andet stykke. Jeg tror mit, altså hvad det koster. Kan vi se? Nej, undskyld. Hvem var det? Jeg kan godt lide. Jeg er ikke meget. Så har vi da ikke intelligent spil. Er det? Ja, faktisk to, vi har også meget spil. Ja, så er vi meget. Jeg er hyperintelligent. Det kan vi ikke. Nej, det kan det ikke. Nej, fordi der kommer frem med alle mulige gode argumenter. Nej. Jeg er fin. Ja. Jeg får nogle gode karakterer, hvis man kan sige på den måde, men det gider jeg sikkert ikke høre. Det er godt ligesom, når der hedder gris. Når det hedder fri. Lotteri. Det er mit eget. Det er en af mine egne. Jeg tror, at du er ikke den eneste på denne jord, der får en lotteri. Jeg skal lige prøve at se, hvor lang tid jeg kan overleve i MA med mobbering. Mobbering? Kan du tage lidt mere jysk? Har vi taler afsted jysk? Ej, vi er jo ikke fra Jylland, vi er jo vi taler lidt jysk. Det er ham, der bevæger på computeren. Han er min fætter, altså min fætter. Og han er fra Jylland, og han er fra Jylland, og han taler jysk, og han fejler vel tit med. Nej, han taler Sjælland. Ja, han gør det. Eller sjov. Han taler jysk, og så vender man sig til det. Jeg skal have noget varmt vand, jeg skal have nogle lave. Jeg skal dampe. Det er bare meget damp.
Ja, så også fordi de der test blev. Ja, det skulle jeg ikke godt. Hvor meget power har du fået nu, du? Jeg har minus 8. Jeg vil bare se, at jeg får minus 2. Det var ligesom svært nok. Ja. Nå, videre. Hvad kan vi bare helt i stå, eller hvad? Vi løber bare rundt og flyder og snakker. Ja, jeg Det er dårligt at spille, som vi snakker. Ja, det er ikke. Det er lidt. Vi kan ikke multitask. Ikke nu. Det må vi lære. Det var første video. Nå, men jeg skulle videre. Jeg synes, jeg skal dø her lidt. Jeg synes, jeg kommer ud til vores jump der. Jeg synes bare, jeg så skal jump her. Du han vil rigtig gerne have et blowjob. Det der var han. Mener du det? Jeg sagde tue. Jeg vil sgu ikke have noget blowjob. Det var for sjovt. Der var det virkelig et fremsteg. Fordi jeg bliver lige til hvad? Hvad? Ikke noget. Jeg laver sjov. Hvad så med det? Ej, der er nogen på vores klasse, der er temmelig på det her. Det er Har du været med i den der grot dernede? Nej, det er Der er nogen, der sender den. jeg ved ikke, om vi er alle grønne. Men det kunne godt være, at der har været med den der, ikke? Nu skal du ikke spille dumme. Nu skal du købe det her med sådan sammen. Men vi er meget. Jeg tror, der allerede har været nogen her. Har vi ikke givet stil? Yes. Ja. Hvad? Skal vi med dig, altså? Men det var. Aha. Aha. You know what it is. Og I må meget gerne skrive i kommentarerne, om I vil have, at vi sætter noget musik på næste gang, som I kan høre på, når vi ikke taler. Jeg skal lige se, hvor lang tid der er. Den har taget 12 minutter. Wow! Lægge! Det går også. Nu skal vi ikke bare til at stoppe nu. Ja, og det vil ikke gøre det for nu af. Jo, vi må lade stoppe nu. Så har vi også været video for det. Så har vi sgu da ikke lavet nok video for det. Jeg stopper den nu, og så prøver vi, så lægger vi dem ud på YouTube, så I kan se dem. Ja, det er godt. Hej, YouTube.